Ja, men... Nu så tænker de over at tage til. Værsgo. Der er lav sandsynlighed for, at de vil have Messi. Har du købt det? Jo, men de får Han er god bold. Kom så, lige ind. Skyd! Kom nu. Ja da. Bolden ind på midten. Okay. Skal du? Ja. Nej, vi skal kigge på... Hvad? Hop! Der er allerede nogen, der... Kom nu, Yuki. Ja da.